også kendt dem i mange år. Mm. Så Nicoline er også en god kandidat der. Men ja, men altså ikke på nogen negativ måde, synes jeg. Det er ikke sådan, det skal forstås. Men sådan, det er de søde. Ej, der er mange, der har et godt forhold til Per. Ja, det vil jeg faktisk sige, men ikke sådan et kendt dækkeforhold, mere sådan et associates, sådan lidt mere. Det er bare et godt forhold, sådan uden at det er for meget, men at man kan gå ind og joke med ham, sådan have sådan et fedt forhold med. Nana. Nana eller Louis? Jeg vil sige Nana. Freja eller Carlsen? Carlsen vil jeg sige. Men altså Carlsen, hun køber dyr tøj. Ja. Dyr ting. Freja også. Freja har også meget. Ja. Mit bud er Carlsen. Carlsen. Ja. Vil jeg faktisk lige. Den kaster jeg lige op nu. Den skulle jeg lige tænke over. Men ja, det er rigtigt. Nu hvor Svaber nu har rejst til Sverige, så... Drost måske kan også komme lidt ind der. Ja. Ej, hvis du siger Carlsen, hun spiller det der Nordsjælland rimelig hårdt. Hvad med Drost? Ja, Drost. Hun ser da meget smart ud af dig selv, egentlig. Ej, mig? Drost er smart i far. Ej, det er altså ikke rigtig vildt. Ej, det ved jeg. Carlsen kan også lidt. Åh ja, Carlsen. Ingen? Ja. Jenny? Tøs? Ja. Fuldstændig. Ingen må også sparke vildt rundt. Ej, det må det være til de to derovre. Det må det også være. De sidder også ved siden af hinanden. Du må godt få den lidt, hvis det er. Ej, det er fint.